cosinus og tangens. Det er til, hvis man har nogle forskellige informationer. Så der er noget, der hedder den modstående, så der er noget, der hedder hypotenuse, og så er der noget, der hedder den hosliggende. Nogen ved, hvad en hypotenuse? Jeg har hørt det før, jeg kan ikke huske, hvad det er. Det er den skrå der. No, i en retvinklet trekant. Så og det her, det hedder en hypotenuse. Retvinklet, er det ikke den 90 grader? Jo. Og det betyder, at den er lille firkant, det betyder, at den er 90 grader. No. Og det her, det er alt sammen kun til retvinklet trekant. I hvert fald, så vidt jeg har forstået. Så man kan ikke bruge sinus, cosinus og tangens til grimme trekanter, som ikke er retvinklet? Irregulære hedder det. Så skal man bruge sinusrelationer. Det kommer vi til lidt senere. Ja, så må det være den, du skal bruge i haven. Jamen, det er nemlig også det, jeg tænker, fordi jeg kan nemlig ikke bruge tangens, for der er der ikke retvinklet med. Men så, der er noget, der hedder modstående. Man går ud fra, hvilken vinkel er det, du gerne vil måle. Far, han har lavet det her eksempel, de der to der. Fordi det er faktisk den samme trekant, bare vend lidt rundt, hvis I kan se det. Nå, den der ser ellers bare meget mere tynd ud end den. Hvordan tynder ud? Ja, det er sådan meget tyndere ud end heroppe. Ja, hvis du nu prøver at kigge på den, ikke? Hvis så drejer den, det kan vi ikke rigtigt. Men sådan der, kan du så se, at den er nogenlunde det samme? Altså, hvis man måler sådan... Den er lidt tykkere. Ja, det er godt pas, jeg ikke måler så præcist. Men det er den samme trekant. Mm. Havde jeg bare lavet på papir, den kan du se, hvis du vil. Plus, jeg har også ganget alle siderne med to, men vinklen er stadig sammen, ikke? Men det er fordi, den tror jeg er større. Så den hypotenusen, det er her, så hvis vi ved, vi gerne vil vide, vi ved vinklen, lad os sige det, ikke? Og vi ved også hypotenusen, så ved vi også, at den er ret vinkel. Vi er nødt til at have tre, fordi hvis den ikke er ret vinkel, så kan vi bruge den her. Så vi ved, den er ret vinkel. Vi har hypotenusen, og vi har vinklen. Så siger vi hypotenusen gange sinus, vinklen, og det giver så den derovre, den modstående. Jeg vil ikke bare være nemme at bruge den her. Hvis den nu er kæmpestor lammer. Som vores have. Og man ikke ved, hvis vi nu skulle måle ud i haven, ikke? Jeg ved jo ikke, hvor mange meter den er, hvor mange grader den er. Jeg skal også måle det ordentligt, fordi ellers passer det ikke. Så hvis jeg virkelig har, hvis pludselig skal lave det om til trekanter, fordi ellers kan jeg ikke bruge den her. Ellers skal jeg lave det om til firkanter, så skal sådan måle sådan nogen, der blev det tegnet jo ikke, det blev virkelig ordentligt. Eller Bermuda trekant. Eller Bermuda trekant. Der skal man også finde, hvis man ville finde ud af vinklen på den. Men altså, det er ligesom, fordi det her, det er til, hvis man har forskellige informationer. Så sinus, det er, hvis man har den, der over for modstående, det betyder over for vinklen, og så hypotenusen. Og hypotenusen, det er altså den der. Det er den der, og den der. Det er jo det smarte ved gangen, at det gør ikke noget, hvad for en vej man sætter det. Så hvis du nu sagde først, den... Sinus 30 gange 20. Mm, det er ikke noget. Der er da fem kanter på en pyramide. Ja, det er rigtig nok, men så er det en pyramide, fordi så er den, den tredimensionel. Men hvis det er bare en flad trekant, ikke? Fordi den, hvis vi skulle måle en trekant ud i haven, så ville den jo ikke gå op der, vel? Men det er rigtig nok, der er fem kanter, mener jeg. Jo, det er rigtigt. Mm-hmm. Fordi toppen er jo også en kant. Ja, der er sådan en firkant, og så er der en top, ikke? Så giver det fem. En tredimensionel trekant, det er en firkant. Nej. Jeg prøver så. Det kommer an på, hvordan du laver det. Der er sådan mange forskellige måder, du kan lave en trekant på. Det her, det er en firkant. 1, 2, okay, 3, på en måde. Den har fire kanter. Ja, det er meget. Det er rigtigt nok. Det kan jeg godt se. Men det kommer an på, hvor mange kanter den så har hernede, ikke? Hvis det er nu en pyramide, så er den jo en femkant. Fordi så er den fire hernede. Det kunne også være en sekskant, hvis den har fem hernede. Så, men det, du har altså ikke set det ret. Det er 10 kanter. Det er 10 kanter. Ja, ja. Hvordan ser det ud? Det er svært tegn. De kan se ud på mange måder. Ja, men hvis, det betyder det bare hvilken som helst form, hvor den har 10 kanter. Og der kan også være 12 kanter. Og en 130 kanter. Men nu holder vi os lige til. Lad os prøve at holde os til sinus og tanker. Det er en 10 kant. Er det? 2, 3, 4, der er 8 af dem. En 8 kant. Så skal jeg arbejde hårdere på at finde en 10 kant. Lad være at slå dig selv i hovedet. Jeg skal arbejde hårdere på, at jeg kan kigge. Hvorfor skal jeg skåre i hovedet, så kan jeg lade bryst? Det er lavet en af. Men så, hvis man har sinus, ikke, så er det, at man ved den der og den der til den vinkel. Hvis man så har, hvis man gerne vil vide den der, og man har den der og den der, så skal man bruge cosinus. Er forkortelserne for sinus, cosinus og tangens, så er det ikke bare sin, cos og tan? Jo, det er nemlig det. Så skriver du tan eller cos. Eller sin. Det er kos, det er som kros, og tand, det er som tand. Ja. Yeah. Men hvis man nu går herover, ikke, og man siger, okay, vi har ikke vinkel, vi vil gerne beregne vinkel, men vi har de der to sider. Hvis vi nu havde de der to sider, så skulle vi bruge kosinus.
Så gør vi sådan her, så siger vi modstående, den der, divideret med hypotenusen, den der, og så gange sinus minus 1, det hedder arcosinus, tror jeg, det hedder. Og det giver så vinklen. Er det sådan noget fast, at det er minus 1? Ja, det er fordi, det er den modsatte sinus. Ligesom at gange er det modsatte dividerer, så tager man den modsatte sinus. Okay, ja. Og det kan man også gøre med cosinus, det kan man også gøre med tangens. Så ja. Det er ligesom, hvis du vil finde ud af vinklen. Men det kan også være, hvis du vil finde ud af... man kan også vente den om til den, der vi far har derovre på vinklen, ikke? Ja. Og så siger vi, hvad er hvis vi så har de der to, men ikke hypotenusen? Så de er alle sammen forskellige. Så det der, det er, hvis man har den modstående hypotenusen, det er, hvis man har den hosliggende, hedder det, og hypotenusen. Fordi man ved altså, at hypotenusen er den skæve der. Og så hvis man har den hosliggende og den modstående. Hvorfor er den der anden farve? Jamen, det er fordi, at far sagde, at jeg skulle gøre det med farver, så man sådan ligesom kunne se, okay, den hører til der, og den hører til der. Men så kom jeg derned til, og så havde jeg farvet dem der, og så var jeg sådan, hvad gør jeg med den der? Fordi det er jo ikke en hypotenuse, vel? Så jeg gik i panik, og så tog jeg bare en anden farve. jeg havde også fået lavet den hosliggende blå, og den modstående blå, og den hosliggende blå, og så var jeg sådan, det giver ikke nogen mening, så jeg tegner over med sort. Det vil jeg gerne have ignoreret. Du har lige sagt det! Slet hukommelsen. Mange er der tredimensionelt i. Ja, de blev meget opsat på det der y. Og der. Så prøvede vi med hver unik. Så dem herover. Ja, de det er sinusrelationer. Det er vist er irregulær. Det her, det er noget, man ved. Så I har alle sammen haft tal og bogstav her, ikke? Eller det? Ja, du har også haft det. Det er mig, der har haft det. Det der med, at limestegnet er en vægtskål. Kan I huske det? Ja, så hvis man har lille a, det er den der, og man har sinus a, den der, eller hvis man bare har en vinkel, det der det er vinkel, så skriver man den der sinus a, er det samme som, så kan man også fjerne den her, eller man kan fjerne den der, de er alle sammen det samme tal. Mm-hmm. Så det er forholdet imellem sinus så den der, og den der modstående side. Så hvis man bare finder ud af en af dem, har man alle vinkler? Hvis man har tre af dem, hvis man har den der, den der, den der, så kan man finde ud af, hvad den er. Okay. Hvis man har den der, den der, den der, så kan man finde ud af, hvad den der er. Ligesom, sådan kan man sætte den rundt. Og det har jeg lavet en hel i min matematikbog. Men det sjove er, grund til at være nødt til at lave den her planche, det er fordi, i min matematikbog var der kun fire sider om det. Det var virkelig lidt. Og så gik de bare videre til, at jeg husker, at det var lineær funktion eller sådan noget. Og så havde de helt ekstremt meget om det. Og det var virkelig dumt, for det her det er faktisk virkelig smart. Altså, man kan beregne så meget ud fra at bruge sådan nogle formler, der egentlig ikke er så svære at forstå. Og sinus, jamen altså, hvis man, den der sinus der, ikke? Sinus til 30. Der går man ind i sin regnemaskine, og så skriver man sinus, og så skriver man vinklen der. Men, og så spurgte far, hvad gjorde man så, før man havde en regnemaskine? Så sagde han, man havde tabeller. Sådan lange, lange rækker af tabeller. Så kiggede man der, sådan 35, okay, fint nok. Den var der så ikke, det var sådan kun mellem 20 og 30. Så tog man den, og så fandt man sådan nogenlunde ud af det. Så man havde sådan lang, lang, så man skulle selv kunne finde ud af 10, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 10. Nej, altså så man ligesom en bog med en tabel over sinus 30, det er sinus 20, det er sinus 10, det. Men er det fordi du har den der udvidede regnmaskine, eller er nej, det? Nej, det kan man også bruge. Den der, jeg bruger bare den på Google. Okay. Men det er vigtigt, at man sætter den på degrees. Hmm? Man må ikke sætte den på radianer. Okay. Fordi det var det, jeg gjorde den første dag, der gik det helt galt. Ja. Det er fordi radianer er noget med pi i anden, og så var det noget med, at så, hvis du sagde sinus 10, så gik den 10 gange rundt om den her cirkel for at måle din vinkel. Okay. Så det var ikke godt. Så blev det nogle virkelig underlige tal, og så var jeg nødt til at få rettet det den dagen efter. Så blev det minus, og så blev det plus, og så blev minus, og minus, og plus. Og det gav ikke nogen mening, fordi det var sådan, så jeg havde sådan en halv cirkel i et koordinatsystem. Og så når den kom over på den anden side, så blev det så minus, men det gjorde den ene så ikke. Så det var sådan, det var sådan noget med, at sinus var x, og cosinus var y, eller også var det, nej, det var omvendt, det var omvendt. Sinus var y, og cosinus var x. Så hvis man fandt ud af den ene, så kunne man finde ud af x-koordinat, og så den anden var y-koordinat. Hvad var det med, der var noget med, hvor I snakkede om, at det ikke var særlig smart at lære den cosinus, ja, enhedscirkelen, ja, og det ikke var så godt udgangspunkt. Ja, det var bare, han sad og bandede og svoglede over den enhedscirkel. Og der er virkelig meget opnået på internettet. Så det er noget med, at du har den her, det var mest til tangent, så vidt jeg kunne forstå. Så du har sådan ligesom et koordinatsystem, ikke? Så har du 0, der er centrum af cirklen. Og så har du kun ud til 1, det var derfor man skulle bruge millimeterpapir, så du kun ud til 1 enhedscirkel. Og så laver man cirkel hele vejen rundt, så du har ligesom noget i minus minus og minus plus og plus minus og sådan noget der, ikke? Og så er det så, at man skulle aflæse det, og jeg kunne altså ikke forstå, hvorfor man skulle aflæse det. Det var et eller andet med, at du tog tangens af vinklen, og så fik du et koordinat, og så skulle man jo bare måle det
i sin enhedscirkel. Det synes jeg altid ikke var særlig smart. Altså. Nå, men nu har vi i hvert fald også ved, hvad den er, så det kan være, at vi på et tidspunkt finder ud af, hvad den kan bruges til sådan på en positiv måde. Ja. Ja, er det sådan set det, skal vi sige? Nej, tak. Fordi den er ikke med nu. Okay. De der to tilbage der. Undskyld, ja. Fordi at det, hvis man skal i cosinus A, så det er ligesom igen til den der vinkel, ikke? Det er, hvis man nu ikke har, det er også til retvinklet trekant, sinus A eller sådan noget. Så siger du, hvis du har B og C, ikke? Så siger du B divideret med C, tager du tal. Så skal du tage den der modsat cosinus for at finde ud af, hvad A er, fordi du skal ligesom modsætte den. Ligesom du tager plus og så minus, og så giver den 0, så det er den samme der. Og så tangens hernede, der er det samme. Du har to, dem der eller dem der, og så kan du finde ud af det. Og B tangens, det er den der, og A tangens er den der. Så tangens A hedder det. Og du havde så fundet ud af, at du kunne bruge det i virkelig liv, i det virkelige liv. Hvordan var det? Fordi vi laver en musical her til sommer, og så ville jeg gerne måle vores scene derude. Men jeg kan ikke måle den ordentligt, fordi jeg mangler en vinkel, så jeg kan ikke tegne den i det rigtige forhold. Og så havde jeg tænkt mig, at jeg ville gå ud, og så ville jeg bruge de der sinusrelationer, fordi den er jo ikke retvinklet. Men det er jeg stadig ikke blevet gjort. Men det er min plan. Ja. Tak. Tak. Skal vi sige tak? Yeah!